Hej alle sammen, og velkommen til. I dag der sidder vi inde på Fikkevild. Yay! Og vi skal hen til vores selv. Yes. Og jeg har farmet en masse, det kan vi have dog lidt bug, eller en lille læk lidt der. Men vi skal hen til vores celle. Og den ligger jo hernede, som jeg viste jer i sidste video, og vi skal lige ned og se, om vi skal til at købe nogle dage på cellen. Og vores celle, den burde gerne være lige her i nærheden. Den er lige der, ligner det. Ja, kan jeg købe det? Jeg fik lige købt 2 dage der på min celle, og jeg har en Louise farm, som der lige skal høstes. Yes, vi så det her, som vi lige høstede. Og sådan der. Så skal vi lige hurtigt plante. Sådan der. Så skal vi høre, der er masser hernede. Lad os lige høste det. Og det vil vokse rigtig hurtigt op, det her weed, så det er helt vildt lækkert. Men vi skal lige have plantet det, resten her, så kan jeg vise jer, hvor meget at vi har fået høstet. Jeg har nemlig lagt det op i den her kiste. Og lad os se her. Det er sådan de ulovlige ting her. Og ikke så også ulovlige, men ja. Her der er der en hel del. Og vi har også en masse her. Jeg kan sige, at dem kan vi ikke bruge. Så hvis vi lige hurtigt render op her. Der var lige en mere. Luksus. I crafting table. Så skal vi lige se, om vi kan få craftet en hel masse brød. Vi får mange stacks. Vi tager det op. Så er så lidt tilbage, så gør vi sådan der. Sådan, så fik vi lige en hel del brød. Lige op med det her og det. Så vi har 1, 2, 3, 4 stacks brød, og så en halv her også plus 2. Så 4,5 plus 2. Yes. Det er det, vi har af brød. Men vi har vist også noget her. Nej, nu kommer jeg til at gå ud af den. Og nu skal det ligesom, jeg kan ramme den. Jeg mener, hvis det er lidt herover. Sådan der. Så se, vi har alt det her lavet, hvis jeg nemlig været ude og mine. Og det har været hyggeligt at mine. Eller lidt hyggeligt. Og det har også været fedt at få en masse ting. Så jeg har også en masse sten, og jeg har en iron her, som jeg lige tror, at vi varmer. Lad os se, at vi varmer det i 3 ovne. Bare lige hurtigt det op. Vi har lavet noget i ovne. Så kan vi da lige hurtigt tage det med ud her. Var der noget hernede? Ja, så er der lækkert. Så fik vi det lidt ekstra, og så hvis vi varmer den her. Nej. Sådan der. Så kan vi lige lægge det her op. Man kan se alt det her lappis. Det er helt vildt. Vi får så meget. Jeg vil ikke skaffe noget til nogle af de her kister. Nej. Bare noget jorden chest. Der har jeg ikke rigtig noget i. Så har jeg så sat de her blade, fordi jeg synes, jeg er så pænt ud. Så ja. Så, imens det her det er lige varmer. Så tænker jeg, at vi lige skal hen og så kigge på den der PP-min. Jeg har nemlig ikke rigtig været derhen endnu. Vi tager bare lige en pickaxe. Ej, så meget mad. Det har jeg ikke lyst til at tabe. Så nu der. Men så prøver vi bare lige at løbe hen til PP-minen. Så jeg køber lige indtil vi er derhen. Så er vi henne ved træfarmen. Så er det vist noget med, at det skulle ligge herover et sted, hvis jeg ikke helt har taget fejl. Jo, det ligner det her. Okay, jeg er ikke god til at være nede ved sådan noget her, nogle steder, men nu prøver vi at gå hernede. Det er jo en PvP-min, så der er højst sandsynligt PvP. Der er en anden! vi løber ned til Avengarden. Jeg ved, om han beskytter os. Det vil han ikke. Så løber vi bare lige rundt her.
Så har han måtte løbe efter os. Jeg ved, hvad der er den her vej. Lave. Og vi kan komme op. Ja, jeg tog lige, vi var fanget. Nu kan vi da bare stå her og kigge. Blev den lige sat der? No, den blev ikke lige, den blev lige sat. Det kan jeg jo ikke nå at komme ind. Nu lader en jolo og løber hen. Og så dræber vi dem her hernede. Og vi fik dem jo! Badabam, badabam, badabam. På min armere. Okay, jeg tør ikke være hernede. Op, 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 og dø med dig. Og rundt her. Er jeg god til at forvirre dig? For det synes jeg, jeg er. Vi er oppe! Puha! Vi fik en diamond! Yeah! Jeg tør ikke helt være dernede. For at se, hvor mange man skal der. Og ham der, han kan godt lide at være nede af mig. Så det er ikke et godt tidspunkt at rende dernede. Og nu er alle sikkert efter mig. Der havde jeg vist ikke så meget folk. Hov, hvad er det herovre? Stand åbner torsdag kl. 4. Okay, så kom ind og join torsdag kl. 4. Så skal vi se, hvad der er der. Det kommer der også en video om, når det åbner. Så ja, men nu skal vi. Er det en god idé at løbe hen til min celle nu? Lad mig gætte nej. Super godt gætte. Så alle de her mennesker. Og så følger de efter mig. Okay, vi snyder dem. Da det kommer så meget ikke til at virke, men der er kun én efter mig. Jeg fik løbet rundt i en ring, og jeg tror ikke, de er efter mig. De er så meget efter mig. Det var lidt for tidligt, jeg sagde det. Au, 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 au. Kom lige rundt om jer her. Det kunne I vist ikke lige klare. Nu ser jeg løbet efter mig. Jeg kan ikke. Okay, jeg kan vel ikke tage min matchmasket. Det kan jeg selvfølgelig ikke. Det kan jeg se, jeg kan, men. Nej, først om 2 timer. Nej, nu er der alle de der mennesker. Ja. Jeg skal ikke bare sige. Prøv at se her. Jeg kaster alle de her skoleting ud. Nu håber jeg, at de, der var en, der så det. Vi vil ikke miste vores diamond, så jeg vil hellere dø, end miste min diamond. Prøv at se ham der. Han vil så meget gerne have mig. Hvad sidder han herude til? Der er en mere af dem, der vil have mig. Se, nu vender jeg mig om. Nu kommer han. Nu vil han løbe efter mig. Nej, de slår jo alle sammen på mig. Dræb dem. Yay. Slå til ham. Han kaster ting til os. Ja, vi fik det! Tak! Nu kan han ikke. Jeg kan selvfølgelig ikke se, at han skriver det til, men nu skriver det til ham. Så der tak til dig. For at donere noget kul, men det er bare ikke sikkert, at jeg overlever med det. Hey, derovre, der er lille Line. Lille Line, kom her. Jeg skal over til dig. Okay, jeg satser. Afsted! Jeg kan ikke se, hvor jeg løber. Jo, jeg kan. Okay, kører de lige, hvor mange der tog forlæmmet til det? Der, det kommer ikke til at gå. Nej, jeg er død. Kæmpe sejr. Eller det var i hvert fald ikke nogen kæmpe sejr for mig, men for dem. Nu ved jeg i hvert fald, at de ikke er efter mig mere. Jeg skulle måske skrive til lille Line, at hun skulle passe på mig. Og nu har ham der bare dræbt mig. Og der er stadig en efter mig, tror jeg. Bare jeg kom ned til mig selv, så kan jeg blive glad. Jeg blev lige så glad, at jeg fik alt det der armor. Det kunne jeg godt bruge. Sådan noget har jeg nemlig ikke selv. Ej, jeg lagger. Nå. Er det flyvlig lagger, hedder det.
Det var lige her, det. Nå, jeg fik det af mit XP. Det er bedre end ingenting. Vi kan lave noget armor. Det er jo altid noget. Så der tænker jeg lige, at jeg laver her. Og 24, det er vist det, man skal bruge til at få fuldt sæt, så... Jeg burde meget gerne have nok. Men vi skal få lige ting her. Hov, det skal ikke være der. Sådan der, nu har vi fuld armor. Vi kan også lige farve det, bare fordi vi er mega fancy. Så hvis vi tager det her, og lægger det op her. Så vi bare tager det ned. Så farver vi alle de andre ting to gange, hvis det overhovedet hjælper noget. Det gør det ikke. Nå, det går lidt lige meget. Nu går jeg også til at smadre sådan en lidt. Det var ikke meningen. Vi har ikke noget svær, så... Det er kun godt. Åh, der er en, der døde derude. Luksus. Så fik vi lige nogle ting der. Mad, det er det eneste, jeg mangler. I kan se, at jeg har fået skaffet noget mad siden sidst. Og der er også været nogle af jer, der har været syd, og så donerer lidt til mig. Det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Hvis jeg skal til Black Market, så tænker jeg, at jeg ikke skal have mit armor på. Og så render vi der bare ned for lige at teste, om der overhovedet er nogen. Bare lige tre kylling på mig. Og så tester jeg lige, om der er nogen dernede. Så lad os lige gå derhen. Den burde meget gerne være i nærheden af mig. Hvad nu mener? Jeg mener, det er lige her op til højre. Hej muffinmand, du så ikke mig. Okay, så vi kan godt komme her ind sådan nogenlunde sikkert. Hvem ham der? Muffinmand. Okay, han gik. Så hvis vi tager én stack på os ad gangen. Eller sådan noget. Det tænker jeg er rimelig godt. Ellers kommer vi aldrig... frem og tilbage med alt det, vi har. Lad os lige dukke her. Sådan. Tag svær. Gilling. Armor. Vi satser. Jeg har en del på mig. Og jeg vil ikke miste det, for jeg har brugt rimelig lang tid på at skaffe det her, synes jeg selv. Så jeg tager ingen tid for jer, der er derude. Okay, lad os lige se, om der er nogle name tags. Ikke hvad ser, så go, go, go. Spær for ham, slå, der er ikke nogen. Okay, jeg slår for ingen grund. Hvis der nu var en, så var det meget godt, at slå. Sådan, og så er vi hernede. Må lige se, her er det, ja. Så tager vi også spore ned her. Lad os lige se, hvor mange penge vi får. 32.000 og 17.000. Så vi har rimelig mange penge nu, som I kan se herude. Nu kommer vi det til jeg dårligste labyrint her. Det er vist noget. Nu kan jeg kigge med derude, hvis jeg klarer den i første forsøg. Herover. Du er ikke herover. Herover. Det her. Nej, det er ikke over. Det her. Jeg ved ikke helt selv, hvor jeg er henne. Det her. Okay. Skal vi tage den her vej, eller den her vej? Lad os lige prøve den her vej fast. Hvilken jeg tror, vi skal hoppe på. Så bøger jeg selvfølgelig tilbage. Så tager vi den anden vej. Jeg kunne ikke godt engang det første hop. Ej, det kan ikke være på sand. Okay, jeg kunne godt. Bare tage mig sammen. Så lad os lige hoppe hen her, og hen her. Okay, nu vil jeg ikke bokke tilbage. Men det er fejlet. Okay, nu er det... Jeg tror lige, jeg klipper til, at jeg har fået... Når jeg er henne ved min celle igen, så ja.
Så er vi tilbage, og vi står i min celle igen. Og som I kan se, så har jeg ikke nogen ting på mig. Jeg løb lige hernede, så løb jeg... Så er nogen... Så løb der noget sukkerrør på jorden. Sådan er han samlet op. Så er der en lederguy, der går lige stille forbi mig. Jeg render bare videre, som om der ikke er sket noget. Og jeg ikke har noget ulovligt på mig. Og så åbner jeg min celle, og så kommer han altså ind og dræber mig. Så ja, der døde jeg vist lige, men lad os bare lige tage et forsøg mere. Det skal vi selvfølgelig altid. Noget mad på mig. Og en pickaxe på mig. Det tænker jeg bare fint. Og så tager vi det sidste her. Det kan vi også lige tage. Kan vi lige lave det om her. Sådan der, så tager jeg bare det her med. Så lad os håbe, at vi ikke dør den her gang, når vi skal tilbage igen. Så lad os lige høre til Black Market igen. Sådan, så er jeg tilbage ved Black Market. Og jeg skal lige sælge det her brød. Sådan der. Der fik vi set også mange penge. 32 og 4.000. Dejligt. Så er vi oppe på 231.000. Og hvis I er herinde, hvis I spiller herinde, og I har en masse dejlige penge, og I har råd til at ranke op eller tæt på, sådan noget, så må I meget gerne hjælpe mig, hvis I nu får lyst til det. Men ja, det tror jeg nok var alt for den her episode. Jeg skal lige se, om jeg kan sælge det her. Man kan sælge sukker og weed. Ej, kan man kun købe weed? Nå. Så slutter vi bare af med det weed i hånden. Men tak fordi I så med i den her episode, og så ses vi i næste episode af Freeville, og så siger jeg bare...